Et stykke Knaus Sydwind 500 sælges. Kan vi have fået den vilde idé, at vi vil prøve at have en sejlbåd i stedet for. Den er rigtig fin, og for 1,5 år siden er der helt nye reflekser og lygter på, og nye dæk, så den kan tempo 500 eller tempo 100 godkendes. Der er cykelstativ til 2 cykler. Der er slingerkobling. Vi har været i Italien med den flere gange. Vi kører super fint. Indvendigt, vi har 3 børn, og der har vi de voksne, de plejer at sove hernede bag. Fint køleskab. Så er der rigtig meget plads i køkkenet. Det er der mange, der siger, når de kommer ind i den. Det er dejligt. Så er der meget skabsplads, dobbeltskab herovre. Så er der rigtig fine madrasser heroppe foran. Og så er der et dejligt badeværelse herude med brus. Alt fungerer. Og med der er der også et telt. Der er et billede med, der viser hvordan det virker. Og så er der det hele her.